Der er få ting, jeg aldrig nogensinde bliver. Det er astronaut og morgenmenneske. Ej, det kan faktisk godt være. Nu jeg tænker over det, så tror jeg faktisk godt, at jeg har en chance for at blive astronaut. Og vi er på vej over til vuggestuen med Freja, og så skal vi mødes med Jørgen bagefter. Fordi vi skal lige holde et slags møde, hvor vi skal lave sådan noget shootingplan, fordi vi skal filme noget for det der store pladeselskab, tror jeg det var. Det skal vi filme noget for, og så ja, så vi skal lave noget skudplan og sådan noget, så det skal jeg bruge lidt af dagen på i dag. Så først skal vi i hvert fald lige over aflevere hende her. Høj, det er for tidligt lige nu, mand. Nå, vi er på vej ned for lige at... Hvad laver du? Den larm. Nå. Vi er på vej lige ned for at finde noget at spise, som vi kan tage med op til Jørgen Bjørn. Ja. Skrev Husum til dig i går. Ja, det gjorde han. Det er Pokémon Go, du spiller. Ja, ja, jeg skulle bare lige se, om der var noget. Nu skal vi godt lige skrue lidt ned for lyden. Nå, oh, der var en shelter lige bagved os. Nå, for satan. Hvad sker? Nå, men vi vender tilbage lige om lidt. Jeg skal ikke vise, at vi drikker Monster. Hej, hej. Så er der mamme. Ja, det er også begyndt at regne. Nej, for helvede. Du må hygge dig, Jørgen. Vi ses, Kasper. Vi ses. Jeg tror bare ikke, at jeg har på det med min kilde herinde. Det må jeg gøre, hvis... Har du prøvet med... Har du stjålet den, eller hvad? Nej, jeg har prøvet du at stjæle min energidrik? Nej, jeg prøver ikke at stjæle den. Det er ikke så meget. Den er her, den er kold. Den er der. Jeg må lige putte bag min taske. Åh, for helvede. Det er slet ikke svært. Det er dejligt, Jørgen. Det er lidt rart. Sådan der. Tak for det. Vi ses, ikke? Vi ses, du. Du må hygge dig. Ja. Så er vi på vej over for at hente Freja i vuggestuen. Jeg synes, som om jeg mangler et eller andet. Gør jeg det? Jeg tror, jeg har det hele. Jeg tror, det er, fordi jeg havde så meget mest i går, og det har jeg ikke i dag. Men vi er på vej op for at hente hende, og så skal vi hjemad. Vi har fået lavet skudplan, mig og Jørgen, og fået aftalt tiden og dat med andre. Og så skal det egentlig, så vi kan lave det med dem, til spørger Kasper. Og så i dag faktisk, jeg havde helt glemt i dag, der er kommet den musikvideo ud, jeg var ude og filme med DR. Som så, hvor jeg så er blevet klippet ned til, at jeg tror, jeg er med inden i 5 sekunder max. Ifølge mig, så kunne de lige så godt have klippet det helt ud. Det er som om, at det egentlig bare holdt det med for... Jeg ved det ikke, hvad deres idé er. Men altså, det er det. Jeg klager ikke. Altså, det er ikke, jeg har gjort det gratis, så det var egentlig bare for at lave noget sjovt. Men I kan gå ind og se den. Jeg tror, DR3's Facebook-side har delt den. Den hedder sådan noget... Det er sådan noget OL-tabersang-agtigt noget, men I kan bare gå ind og tjekke det, hvis I har lyst til det. Ja, jeg vil lige få hentet hende, og så ses vi igen, når vi kommer hjem. Jeg er så træt af de her ben her. Jeg er så træt af gorillapot. Eller hvad fanden det hedder? Det hedder gorillapot. Det er så træt af dem. Altså, benene, I gør, det er noget værre lort. Prøv at se, nu har jeg haft den her vad, så længe jeg har vlogget, som har været et par måneder. Benene her alene, benene. Det koster 500 kroner. Ej, det er lige så snart, at de er poppet ud, fordi de bliver løse, så er det ikke mere værd. De her, de kan stadig lige holde lidt, men når den her ikke kan holde noget, så falder kameraet sammen, ikke også? Den her, ballheaden her, den koster 500 kroner. Den forstår jeg godt. Det er metal, det forstår jeg godt. Den kan holde sig noget. Den er også okay, ballheadet her. Men det kan jeg jo ikke bruge alene, mand.
de her ben her, de er fleksible, eller de er sådan, du ved, man kan gøre, hvad man vil med dem, det er dejligt. Men nu har jeg så fundet en anden løsning, og så må vi se, om den holder, fordi det her, det er lige så meget, altså de kan lige så godt smides ud nu. Det, hvad er det? Hvor lang tid er det, jeg har logget? 150 dage. Det vil holde de her ben her. Det er det værste. 500 kroner for et par plastikben. Hvad sker der, mand? Det her, jeg har købt nu, det koster det kvarte af, hvad det her sæt her, det koster samlet. Så det kan godt være, at det ikke er, hvad hedder det, metal heroppe. Men ved du, det virker som om, at det holder bedre. Og jeg skal ikke risikere at smadre mit kamera og alt det der, på grund af de her ben her. Så nu prøver jeg med de her ben i stedet for. Lige nu der virker det som om, at de virker faktisk bedre, sådan fordi de, når jeg går med den sådan her, så flyver de ikke rundt omkring. Det kan godt være, det er for teknisk snak til nogen. Ej, hvor har jeg. Jeg skal se at passe bedre på det kamera. Men det kan være, det hjælper lidt med de her ben her. Jeg er på vej ned til Bilka lige nu, fordi jeg skal ned og kunne lige se, jeg har sgu ikke flere blæger rigtigt. Jeg havde to tilbage, og så vi skulle lige ned og købe en gang blæger og så noget tandpasta, det manglede vi også. Så ja, det er faktisk det, vi er på vej ned nu. Freja, hun sover derhjemme. Min mor, hun er der, så hun sover ikke alene. Freja, til jer, der er nye på kanalen her. Jeg cykler ikke bare for min datter, men ja, vi er på vej dernede nu. Så kan vi ikke sige, vi ses dernede. Jeg husker, jeg sagde, at min mors cykelsæde, hvor det var løst, var sådan, så vi nåede til Bilka. På vejen over, så stod jeg op, fordi jeg ikke ville ødelægge det mere. Så da jeg kom frem her, så er det sgu væk. Så det er simpelthen bare lige hoppe af på vejen. Så jeg skal ikke lige... Ja, må se, om de har det i Bilka. Freja, hun er snart 2 års fødselsdag, så jeg tænkte, at jeg ville købe den her til hende. Den tror jeg, hun bliver rimelig vild med. Problemet er bare, at jeg er på cykel lige nu, så jeg skal bære den herinde fra med det andet, jeg har købt. Jeg skal ned og købe blæger alt muligt, så jeg tænker, at hvis jeg tager den nu, og så sætter den op på den der, så kan jeg køre rundt herinde i hvert fald. Så kan jeg finde ud af at få den ind på cyklen på en eller anden måde hjem. Det må vi lige se. Er det den sidste? Fuck, jeg tror, vi var heldige der, mand. Nå, hun skidt i tøjet, hvis hun ikke har nogen blæ på. Den løsning der med den der trilletings, den virkede kun lige indtil der kom et sving. Så må bære den resten af vejen. Næste gang, så husker jeg en fucking vogn, mand. Næste gang, så husker jeg en fucking vogn, mand. Hvor der er en kasse, der har åbent. Gammel russen lort, mand. Sådan fikser man en cykel. Det var sgu easy. Nu er det mindre easy, det er, hvordan fuck jeg får den kasse der hele vejen hjem sammen med blæger og en cykel. Jeg tror sgu ikke, jeg kommer til at kunne cykle. Så prøv at se, om vi kan komme hjem. Hvis
spændende det bliver det i hvert fald. Åh, for satan, man, det gjorde næste der. For satan, det gjorde ondt. Det var rimelig cringe, fordi de der to, de cyklede lige foran mig. Fuck, det gjorde ondt, mand. Jeg vil gerne købe jeres iPhone 5S, hvis der er nogen af jer, der har en liggende, der virker. Skriv på kontakt, @kasper.yt. Jeg har allerede nogen, der skriver lidt med. Det var egentlig bare fordi, jeg gerne vil sige tak til alle jer, der jeg vil hjælpe mig med det. For helvede, det gjorde ondt. Jeg tår i øjnene. Vi ses lige lidt igen, når jeg kommer hjem. Oh. Det kommer aldrig til at se rigtig fedt ud, det der. Jeg sidder lige over ved Jørgen. Det er egentlig faktisk den dag, den der video kommer ud. Det er den dag. Jeg ved ikke, hvad fuck mit kort det er begyndt at lave. Jeg er sikker på, at det er kortet i kameraet. Det har også gjort det her tidligere i dag. Det ser I så i morgen jo. Men jeg formaterede kortet, det tror jeg burde lykkes. Men alle de sidste clips, det er sådan, så jeg startede optagelsen. Og så den ikke startede, men så lige pludselig begynder den at starte, mens jeg står og snakker. Så jeg håber lidt, at den ikke gør det nu. Men ja, efter det, hvor jeg smadrede mit ben op i det der, der havde jeg også snakket inden. Og der har jeg bare sagt tak, som der står til alle jer, der har, alle jer, der har skrevet og sådan noget. Og så vil jeg have bare, fuck det, jeg gider ikke engang gentage det. Jeg håber, I er nødt til at se med på den der vlog her fra i går, som så i dag for jer. Men i hvert fald, jeg sover ved hjørnet lige nu. Hej, hej, bloggen. Vi ses i morgen. Bloggen. Eller vi ses jo i dag. Okay, jeg kan ikke finde rundt i det. Tak fordi I så med.